Nikolaj? Ja. Tror du, at Mr. B han bliver sur, og vi har stjålet om for Katrine? Det tror jeg helt bestemt, han gør. Men der er jo en helt bestemt grund til, at vi har stjålet nøglerne. Ja. Fordi folk derhjemme, de har så travlt med at fortælle os om, hvorfor nogle kæmpe pivskidder vi er, og vi er nogle små pigespejdere, der er bange for mørke. Det er vi nok også. Men det er ikke så nemt, som man går og tror at være spøgelsesjæger. Og derfor lavede vi en konkurrence på vores Facebook, hvor man har haft mulighed for at vinde og komme med. Og det er der to piger, to seere. De har simpelthen vundet konkurrencen, og dem skal vi ud og hente nu. Så skal vi vise dem, hvad Nordjyllands underverden gemmer. Det er dem der. Det må være dem der, ja. Hej. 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 Og velkommen til. Tak. Det må være Emma og... Karoline. Karoline. Ja. Emma og Karoline. Ja. Sådan. Er I spændte? Ja. Meget. Hvor tror I, vi skal ende? Det ved jeg ikke. Har I egentlig... Må vi... Prøv at... David? Børlum Kloster. Fuck. Det bliver great. Det bliver i hvert fald uhyggeligt. Ja. Yeah. Fordi sidst vi var der, der var det fucking nøjeren. Jamen, det er jo helt tilbage til vikingetiden. Og i 1086, der var det en kongsgård. Og så blev det så både kloster og bispesæde. Yeah. Begge dele. Der har boet munke på stedet. Ja, og de er her nu jo. De ligger begravet her i klostergården. Det er jo gode ånder, så det gør jo ikke så meget. Det er jo ikke nogen, vi er bange for. Altså herinde, der er de fine jo. Der ligger jo biskop begravet hele vejen ned her. Velkommen til Børlum Kloster. Tak. Ja, tak. Så er vi tilbage, Nikolaj. Det kan godt være, det ser rigtig hyggeligt ud herudefra. Men bare vent til, I kommer med herind. Velkommen til Nordjyllands allerstørste gravkammer. Under vores fødder, der ligger der munke, døde munke, i 18 lag. Og det er bare her. Så har vi kirkerummet. Det er et stort gravkammer. Og ikke nok med det, så er der faktisk lige derovre, der står der en masse kister inde. Og der ligger ligene, balsameret lig af munke. Og det her inde i kirken er faktisk et af de steder, jeg har nogle af de største oplevelser med spøgelser. Jeg har sjældent set dig så lille. Du smed en Oklahoma, Nikolaj. Åh, fuck, der kommer også noget der. Jeg kan ikke mere. Jeg er Oklahoma, og det fuck out af det her. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg så skygger, jeg følte bestemt ikke, jeg var alene. Det derinde, det er et helvedeshul at være i, når der er mørkt. Altså, fuldstændig. Hvordan har I det med spøgelser? Tror du på spøgelser? Ja, jeg tror lidt på spøgelser efter det, jeg har oplevet derhjemme. Sådan. Jeg har vågnet om natten ved at blive prikket i brystet og i ryggen også. Og så min radio begyndte at spille om natten, for der ikke har været nogen på værelset. Hvad med dig, Emma? Altså, jeg tror ikke, jeg er på spøgelser. Men jeg er klar på at ligesom... Ja, jeg er åben for... Så du er skeptisk? Ja, jeg er ret skeptisk. Jeg vil ved med, når solen står op i morgen, så tror du. Er I klar, piger? Ja. Det bliver fedt, det her. Der er blevet mørkt nu. Og der er ingen signal her. Så Mr. B kigger nok ikke med. Jamen, jeg bryder mig ikke om, at... Fordi prøv lige, hvis han skal... Vi har taget hans campingvogn, Nikolaj. Og... Jeg har lidt dårlig samvittighed. Jamen, kan du ikke give mig den hat der? Hvis han kan se det her, så bliver det ballade. Så gør vi sådan her, så kan han i hvert fald ikke se noget. Ah, super. Se, nu er jeg helt tryg. Det er godt, Mikkel. Ja. Hvad med jer? Er I trygge ved situationen? Ja, nu er vi. Okay. Men når vi sidder derude, så er vi nok... Eller når vi kommer derude, så er vi nok ret bange. Vi skal nok få jer presset lidt. Det er jeg sikker på. Nu har jeg haft ret meget held med at se og høre og mærke, at der rent faktisk er noget. Derfor tænker jeg at tage Emma med mig på tur. Så du er lige første vælger der? Ja. Okay. Så er jeg anden vælger. Men jeg vil også helst være på hold med dig. Vi kommer til at opleve mest, det er sikkert. Så har vi taget hul på din første spøgelse, så, Karoline. Ja. Ja. Er du spændt? Ja. Det er lidt anderledes, når der er helt sort hernede. Det er nemlig helt, noget helt, helt andet. Der var mega stille. Hvis der er nogen her i køkkenet, sammen med mig og Karoline, så lav en lyd,
Måske på nogle af alle de her køkkenredskaber. Er du sunshine, jeg blev forskrækket? Er du sindssyg, jeg fik et chok, mand. Gør du det? Ja, lige lidt i hvert fald. Den der lyd, den kat, den lavede. Hold kæft, jeg blev forskrækket, mand. Er du sindssyg? Så står der bare en fucking dødskat lige foran en og kigger på en. Nu prøver vi lige noget. Er der nogen herinde? Hvis der er nogen herinde, så gør vi jer ikke noget. Vi er bare kommet for at snakke med jer og for at høre om, hvordan det var at være munk på Børglum Kloster. Så hvis der er nogen herinde, så prøv at lave en lille lyd. Så bliver der bare helt stille. Hvis der er nogen her, er der nogen, der har arbejdet i køkkenet? Der har lavet mad til munkene? Så lav en lyd med de her ting. Det var mig. Hvis der er nogen unge piger til stede her, så lav en lyd. Jeg har brug for hjælp til at lave mad og vaske mit tøj. Kan I hjælpe mig? Lav en lyd, så jeg ved, at jeg er her. Vi har jo den her IMF-måler. Den tænker jeg, du får i hånden. Tænder jeg lige for den. Hvis der er nogen, så kom hen til den her måler, og så kan I få den til at slå ud. Få den til at blinke, så ved vi, at vi ikke er alene hernede i kælderen. Hvad er der hernede? Jeg tror, det her, man har vasket tøj. Hørte du det? Ja. Det lyder som nogen, der snakker. Ja. Er der nogen, der siger noget? Der er noget vasketøj her. Er det fordi, jeg roder med dit vasketøj? Pisser det der af? Nu smider jeg det på jorden. Er der nogen her? Så lav en lyd. Bank på noget. Et eller andet. Hvad så, vaskekonen? Hvis der er nogen herinde, så sig en lyd. Blinker den ikke? Oh, det ved jeg ikke. Jeg så det ikke. Det tror jeg altså, den gjorde. Det er jeg ret sikker på. Åh, den blinker. Er det en munk, der er her? Jeg har ret, den blinkede. Og igen. Kan du gøre det igen? Hvis der er nogen til stede her, så lav en lyd. Vi har set, du har kunnet få måleren til at blinke. Nu vil vi høre, at du også er her. Provokerer det jer, at vi har taget en pige med her på munkeklosteret? Den blinker igen. Det er mærkeligt. Er det fordi, der er en pige med her på jeres munkekloster? Provokerer det jer? Er det spisekammeret, vi er i? Hvad nu hvis jeg laver uorden? Gør det noget ved dig? Flytter rundt på tingene. Hvordan har du det med, at den blinker? Altså, jeg ved ikke. Altså, jeg føler ikke sådan, jeg er bange, vel? Nej. Men jeg føler, jeg sådan lidt tror på det, men jeg føler måske mere, at det sådan er spændende. Ja. End det sådan er uhyggeligt. Jeg synes faktisk heller ikke, det er fordi, at det er vildt uhyggeligt at stå hernede. Men det tror jeg også, det er fordi, vi er to. Ja. Men jeg synes, jeg har en god fornemmelse her. Sidste chance. Køkkenpiger, vaskekoner og tyne, eller hvad der ellers er hernede. Sidste chance. Hvis der er nogen her, så gå hen og ryk på det hvide klæde, der ligger på gulvet.
Jeg træder på dit vasketøj. Nej, det gør du, Karoline. Karoline står og træder på dit vasketøj nu. Kan du hjælpe mig med at samle det op? Nu prøver vi lige at give det en chance. Hvis der er nogen her, så stil jer hen foran Emma, så jeg kan se jer her på kameraet. Der kom en eller anden lyd derover. Det var mig, der gik ind i et eller andet. Der stod et eller andet på gulvet. Altså, jeg føler slet ikke, at der kommer noget nu sådan. Det er gået helt over. Det var bare dengang, jeg stod der i døren med MF-mulderen. Lige nu, der står Nikolaj og Emma, og jeg er helt psyket op på et eller andet, der sker dernede. Og du får lige et chok, når vi kalder. Er der nogen, der kommer hen til mig? Og få mig til at tro på, at der er nogen her. Shit, mand. Ja, Mikkel. Vi synes ikke rigtigt, der er mere held herovre i køkkenet. Altså, vi har nogle ret vilde oplevelser herover, men det er ligesom om, det forsvinder igen, så... Skal vi mødes i gårdspladsen? Lad os møde ude ved de døde munkes plads. Er I klar til at skal have en tur i kirken? Ja. Kirken over alle kirker. Så lad os gå derind. Og den dør der. Ja. Selv døren lyder nøjeren. Altså herinde, der er jo en helt anden stemning. Fuldstændig. Prøv at høre. Helt stille. Er der nogen? Hvis der er nogen, så gør vi jer ikke noget. Vi er bare kommet for at dokumentere, om der findes spøgelser, og om det spøger her i kirken på Børnum Kloster. Lige mellem de her to statuer, der er flere gange set sådan en, hvad skal man kalde det, en røg eller en tåge komme frem og forsvinde igen. Og der er ingen, der aner, hvad det er for noget. Det lyder nøjeren. Ja, og der er flere vidner, der har set det. Kom hen til mig og vis jer. Så er det. Blinker den igen? Ja, lige her. Hvis der er nogen her i kirken, så gå over til Emma. Gå over til Emma og brug hendes energi og få lyset til at gå helt op i det røde felt. Kom hen til mig. Prøv at se her. I sætter jer ned, fordi nu har jeg lige en lille overraskelse. Ja. Lige her i min hånd. Der har du alfabetet. Der har jeg alfabetet. Jeg har fra 0 til 9 et ja, et nej og et farvel, og et glas og 4 lys. Hvad tror I, vi skal? Ånden i glasset. Det er nemlig helt rigtigt, vi skal spille ånden i glasset. Er jeg den eneste, der sådan bliver tung ved nakken? Jeg gør ikke. Forklar, hvad du... Prøv at mærke. Forklar. Altså, det var sådan helt tung her, sådan bag ved hovedet. Sådan... Det spænder sådan lidt op i nakken. Er der nogen, der gør noget ved Karoline? Vi skal bruge noget sølv. Er der nogen af jer, der har noget sølv? Mikkel, du har fingerringen på. Jeg skal bruge din fingerring. Det er jeg på. Ja, 4 fingerringe. Du har 4 fingerringe, har du ikke det? Jo. Så lån mig dem. Nej. Jo, jeg skal bruge sølv for at kunne kommunikere med ånden. For helvede. Ja. Så ved I jo vel godt, hvordan ånden i glasset fungerer. Vi skal alle sammen have en finger ind på glasset. Når vi spiller det her spil, så må vi ikke have onde tanker i hovedet. Lad os alle sammen placere en finger på glasset. Og så er det vigtigt, at når vi spørger ud, at vi så siger, hvis der er en god ånd til stede, så kom herover i glasset. Og det prøver vi så lige at sige i kor. Hvis der er en god ånd til stede, så kom herover i glasset. Hvis der er en god ånd til stede, så kom herover i glasset. Flyt på glasset. Flyt glasset over på ja, hvis der er en god ånd til stede. Hvis jeg begynder at bevæge sig, så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal tænke. Skub til glasset. Skub glasset over på ja, hvis der er nogen her. Du kan også bruge alfabetet, der ligger her, til at fortælle, hvad du hedder.
Det flyttede sig. Ja, det gjorde så. Det var fucking nøjere end det der. Flyt på glasset igen. Jeg ryster nu. Skub til glasset. Hvis der er nogen herinde, så skub glasset over på ja. Det drejer. Det fucking drejer. Hvad sker der, mand? Nej. Det kan jeg ikke, det der. Hvad sker der? Det fucking flytter sig, glasset. Hvis der er en ånd til stede, så flyt dig hen på ja. Brug vores energi til at flytte på glasset. Ej, hvad sker der? Det kan jeg simpelthen ikke. Det er fucked up! det kan jeg simpelthen ikke, det der. Det synes jeg simpelthen er for nøjeren. Jeg hørte et eller andet derovre. Hvad nu? Hvad var det? Hvem? Er der nogen herinde? Jeg hørte et eller andet derovre. Hvor? Herovre. Jeg tror ikke, det er en skide god idé, det vi har gang i her faktisk, for hvis jeg skal være helt ærlig. Tror du ikke bare, vi skal få... Skal vi ikke prøve at lade det stå så? Vi er nødt til at brænde glasset. Ja, og vi skal også få lavet ånden, sådan der hvis, ja, vi skal have, vi skal køre glasset over på farvel. Hvis der er en ånd i glasset, så siger vi farvel til dig nu. Så vi skubber glasset over på farvel. Og så må du gerne forlade glasset. Det der, det var eddermame mærkeligt. Det var fucked up. Ja. Ja, nu hører min stemme, jeg kan slet ikke. Det er det vildeste, jeg har oplevet med ånden i glasset, det her. Det er det også for mig. Vi er nødt til at skal videre herfra. Ja. Vi skal prøve at se, om vi ikke kan fange den der skygge herinde. Og ja. Få beviset på, at... Altså, jeg synes, vi har et ret godt bevis der, men at få skyggen, der står foran os. Vi har Danmarks mest hjemsøgte sted til rådighed lige nu. Nu skal vi, vi skal have noget mere. Og glasset har lige rykket, 5 centimeter. Jeg tænker, at mig og Karoline, vi går i den afdeling der, nedad. Og så bliver vi hernede? Ja. Jeg synes bare, jeg ser ting ud af min øjenkrog hele tiden. Er du presset, Mikkel? Jeg er mega presset. Det kan jeg faktisk godt forstå. Hvad med dig, Karoline? Det begynder at blive... Hvad siger du? Det begynder at blive lidt værre nu. Ja. Jamen, var der ikke noget med, at du rent faktisk var i familie med en af de gamle biskopper her? Jo. Den der står senest nede på tavlen. Det var en, du var i familie med? Ja, langt ude. Det er jo faktisk lidt vildt, at du rent faktisk er i familie med en, der har været biskop her på Børlum Kloster. Så hvis den biskop, som Emma var i familie med, er her, så har du nu chancen for at komme op og hilse på et familiemedlem. Så hvis du er til stede, så får den her til at blink. Og kom op til mig. Karoline. Herinde, det er jo sådan et rum, hvor der er fine stole, og man har sådan en særlig plads. Så jeg tænker, at det her, det er sådan noget, de adelige, eller sådan et eller andet, der får lov til at sidde her. Men jeg kigger sig omkring, så man ser, der sådan en særlig plads. Jamen, det er de andre, der går rundt. Prøv at spørge efter, om der er nogen herinde. Er der nogen herinde? Så kom frem. Der er et eller andet, der fucking rører mig i nakken. Og der er ikke en skid her. Ikke en skid. Det var ulækkert. Skal vi prøve at bevæge os lidt? Ja. Prøv lige at kigge. Jeg synes, det ser tåget ud. Gør der ikke det? Lidt dernede i hjørnet. Det er som om, nu bliver det koldt igen. Min ånden kommer tilbage. Prøv at se. Det er nøjeren.
Som om det bliver toget der. Og der er toget. Prøv lige se. Prøv at stikke hånden frem og mærke. Hvad mærker du? Kold og varm. Ja. Den skifter. Undskyld mig, men er der ikke toget her? Jo. Lige her. Lige her. Sådan. Lige her. Lige her. Kan du mærke det? Ja. Spørg. Snak med personen. Hvis der er nogen her, så kom hen til mig. Kom hen til min hånd. Det bliver koldt. Der er en syg op, der fløj der. Lige forbi dit hoved, der blinker det. Shit. Lige der. Min hånd er helt kold. Prøv at høre her. Vi har den sygeste aktivitet heroppe. Skal vi komme op til jer? Ja, kom op. Fordi vi er faktisk lidt fanget inde i det rum her. Det var sygt, det der, Karoline. Det var sygt, det der, Karoline. Vi kommer nu. Ja. Prøv at stille jer i døren. Jeg vil påstå, at vi har set den der fucking sky, eller den der tog imellem os. Er det rigtigt? Ja. Vi så den begge to. Vi har gået fra, at et par sekunder før, så har vi ingen ånden. Altså det der med, man kan se ånden ud af munden. 2 minutter efter kan vi se skyggen. Og så vælter det bare ud af kæften på os. Sygt nok. Der er altså også koldere her, end der her. Jeg får de sygeste kuldegysninger lige nu. Okay, vi går ud til dem nu. Og vores EMF-måler, den har bare bimlet og bamlet derudad. Altså. Ja, det kunne jeg også godt høre. Det knage. Hvad var det? Det kunne jeg også godt høre, det der. Det er som om, der er nogen, der sang. Lav den lyd igen. Der var den igen. Jeg skal lige ud herindfra. Hold kæft, hvor er jeg glad for, at vi er 4. Ja. Når vi gør det her normalt, så er vi alene. Helt alene. Når vi går rundt sådan her. Det er også det, jeg har gået og sagt til Emma. Jeg er fandme glad for, at jeg har haft det med. Skal vi ikke bare... Kom ud herindefra. Jeg vil ikke gå bærest. Og skal jeg heller ikke. Men det skal jeg heller ikke. Jeg skal ikke være bærest. Det var en syg omgang, det der. Det er da sindssyg, mand. Helt ærligt, jeg er mega glad for, at vi var 4 derinde. I køkkenet, hvad skete der? Jamen, hvad skete der, Karoline? Ja, vi kommer der ind, og der sker ikke rigtig noget i starten. Så kommer der en kat hurtigt forbi. Er du sunshine? Jeg blev forskrækket. Og vi sprang en halv meter begge to, og så var der faktisk ikke rigtig mere. Så I har ikke den store held derovre? Ikke i køkkenet. Det vil jeg sige, det havde vi jo faktisk i kælderen. Jeg havde ikke den store oplevelse. Det var mere Emma. Nej, ja. Der var sådan, hver gang jeg sådan stod med EMF-mulleren, og ligesom prøvede at spørge, om der var nogen, så reagerede den. Der var en god fornemmelse dernede. Ja, altså du føler ikke, at det var noget aggressivt? Nej, det var sådan en kærlig, glad følelse. Fedt. Og så går vi videre i kirken, og er du sunshine et showman? Altså, jeg fortryder stadigvæk lidt, at jeg har lavet det der ånden i glassespil, fordi det var jo for sindssygt. Det glas, det fucking rykkede sig. Det flyttede sig. Ja, det gjorde så. Det var fucking nøjeren, det der. Vi får eddermame noget op ovenpå. Hvor skal man starte? Jamen, jeg mærker på et tidspunkt en berøring i nakken. Sådan der. Altså, ikke et prik, men sådan der. Sådan der lige glider fingeren eller et eller andet i nakken. Og så accelererer det bare derfra. Og vi siger til hinanden, det er mærkeligt, fordi da vi spillede ånden i glasset, der kunne vi se vores ånde. Det kunne vi ikke mere. Lige pludselig så kan vi se den her tog, Nikolaj. Foran os, altså i døråbningen, og vi kan mærke den. Vi kan stikke armen ind og mærke, den er kold. Den skiftede mellem kold og varme. Og så kom ånden bare.
Så men, kalder vi på jer. Ja, da vi kommer op, der siger du, at du kan høre munkesang. Det kunne jeg også. Jeg synes, at vi skal prøve at kigge på den her. Vi har 13 at vælge imellem. Hvis vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6 i skræmmefaktor. Ånde spøgelsesaktivitet er det næste her, vi skal tage. Og prøv at høre her. Jeg har det sådan der. 12. Altså, er der sunshine? Sådan der. Jeg lige for jeg lyst til at skubbe den derover. Jeg tror, vi er ret enige om, at uhyggemæssigt, der er vi nok ikke mere end 3-4 stykker. Nej. Fordi jeg har ikke været sådan skræmt, og det har jeg også på fornemmelse, du ikke har. Ja. Skal vi give den 4? 3 måske. 3? Spøgelsesaktivitet. Der, jeg er nok ikke helt derop. Men måske 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Er du med på den? Ja. Vi giver den 8. I har lige set et glas rykke sig. Ja. Og det er noter. Ja. Okay. Jeg tror, hvis jeg skulle have været højere op, så skulle jeg have haft det glas. Så skulle vi have haft et navn eller noget i den stil. Altså, jeg er med på at give den her... nu har det ikke været så uhyggeligt. Men jeg synes, at vi snakker en 9-10 stykker. Ja, og jeg er rigtig gerne på 10. Jeg er mere på 8. Jamen, jeg har lige set en tog. Så giver vi den 9. I er med til at bestemme det her? Ja. 9. Mikkel vil gerne give 10, jeg vil gerne give 8, så må det vel være 9. Og så her til allersidst, inden vi pakker og kører. Karoline, ja. Er du mere overbevist om, at der findes spøgelser, i forhold til, da du kom? Jeg har da nok fået en mere overbevisning om lyde, omkring, at der godt kom nogle lyde, som man ikke havde regnet med. Ja. Så ja, der er... Og tårer. Ja. Og tårer. Ja. Ja, helt sikkert. Ja. Hvad med dig, Emma? Du tror ikke på spøgelser før. Hvad med nu? Altså, jeg tror ikke på spøgelser som sådan en, der sådan står foran mig-agtig. Men jeg tror måske sådan, at der er noget. Og sådan, fordi jeg kunne ligesom mærke, at der var et eller andet. Nu har du prøvet at mærke det på egen krop. Kunne I finde på at tage på eventyr selv alene nu? Ja. Ja. Sejt. Så lad os slutte den af med en... Ja.